Hallo, I her Jesse Rammer, og velkommen tilbage til Minecraft her på Rynkebo-serveren. Jeg står lige heroppe, som jeg næsten altid gør, fordi jeg har været i gang med at farme en masse materialer. Fordi, prøv lige at se her. Prøv at se her. Jeg har 41 TNT. Vi kan lave nogle flere. Vi kan lave mere TNT. Vi skal så meget have mere TNT. Jeg tror, jeg bliver nødt til at løbe herover og hente noget sand. Det vi skal lave i dag, jeg ved godt, jeg normalt plejer at tilføje en på Wall of Fame, det gør jeg altså ikke lige i dag, fordi det er et stykke tid siden, jeg har været på, og det er det blandt andet, fordi jeg blev nødt til at lave vores mobspawner om. Det har taget lidt tid. Jeg blev nødt til at lave det om, så det to øverste lag, det er nu Creeper Farm. Så det er kun creeper, der spawner op på de to øverste lag. Og så er det altså almindelige mobs på de nederste lag. Og det er altså taget lidt tid at lave det om for det første, og få farmet alle de materialer, sådan, så vi kan få en masse TNT. Fordi vi skal bruge noget TNT på et eller andet tidspunkt. Det er ikke sikkert, at vi når det i dag, fordi jeg har en masse andre awesome ting, som jeg rigtig gerne vil vise jer. Prøv at se, vi skal lige have noget TNT, og vi kan lave 5 stykker, mand. Nu har vi 46 stykker TNT. Hvad? Skal vi ud og springe ting i luften, hund? Skal vi virkelig? Skal vi virkelig det? Kunne du også godt tænke dig det? Det skal vi i den grad, mand. Men jeg er ikke sikker på, at det bliver i dag, fordi... Hold, vi skal lige herop igen. Vi skal lige herop igen. Jeg har jo nogle levels efterhånden. Jeg har 25 levels. Det er ikke helt nok til det, jeg gerne vil. Men ved I hvad? Vi bliver nødt til at bruge nogle af de her diamonds her. Vi skal nemlig have lavet sådan en her. Vi skal have lavet en diamond pickaxe, fordi den skal vi over og prøve at se, om vi kan enchant over ved slice. Sådan her, fordi jeg ved, at vi gerne må låne slices. Enchanting table. Er det noget med, at det koster 1 iron per enchant? Og jeg har ingen styr på enchants overhovedet. Så det skal nok blive spændende. Men jeg vil i hvert fald gerne prøve at se, om jeg kan få unbreaking på den. Flot der. Det var det gamle. Ja, gaven for møjsen. Det var godt, jeg lige. Det var derfor, jeg havde lavet den stå, fordi jeg havde glemt det. Prøv at se her. Der var jo turtle eggs i. Og jeg plantede altså et stykke... Det er noget, man skal... Jeg læste, at man skulle klække dem ud ved at sætte et stykke sand. Så jeg plantede et stykke sand herop. Sat ægget ovenpå. Og... Nu har vi altså en skildpadde. Den er lige her. Den skulle slet ikke have været heroppe. Vi skal have lavet et sted til skildpadderne på et eller andet tidspunkt. Men den tid, den sorg eller glæde. Så det skal vi nok få gjort. Men ved I hvad? Jeg vil lige rende over til Slice, og så vender jeg tilbage til jer lige om et øjeblik. Så er vi ikke ret langt fra Slice. Jeg må lige løbe hjem igen, fordi jeg havde glemt at få lapis med herovre. Det skal vi selvfølgelig bruge til en charm. Så meget ved jeg da i hvert fald. Men ved I, prøv at se her. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til en ting. Også over ved min base, der er fakler overalt. Der er simpelthen, jeg har plantet fakler overalt, for en gang skyld. Jeg har endelig set ideen i, at vi bare planter fakler hyper Anders. Fordi når vi gør det, så kan vi altså få mobs til at spawne de steder, vi gerne vil have dem til at spawne i stedet for. Prøv at se her. I må ikke sige det til Slice, men prøv at se her. Prøv at se hans hunde. Jeg har farvet alle hans, jeg har farvet alle hans hundes halsbånd. Lyserød, prøv at se her. Der står nogle med flere hunde heroppe. Jeg var lige over med noget farve i går, nemlig. Prøv at se her. Lyserød. Jeg tænkte, det var super fint til Slice. Han ville rigtig gerne have lyserød halsbånd til hans hunde. Så det gjorde jeg altså. Men det må jeg ikke fortælle ham. Sådan her. Nu løber vi lige herind. Slice, er du hjemme? Det er du ikke. Og prøv at se her. Slice har lavet et beacon, så vi får, en eller anden form for buff. Der står vi i hjørnet. Jeg ved ikke, hvad det er for en buff. Jeg tror, det er noget mining eller noget. Nå, men prøv at se her. Der er en charting table. Lad os prøve at se her, hvad vi kan smide her i. Hvis vi nu smider den her heroppe i, hvad kan vi så få? Vi kan få Fortune 2, det skal vi ikke bruge. Fortune 1, Efficiency, det skal vi altså ikke bruge til noget som helst. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at få Unbreaking på den, men hvorfor kan vi ikke få det? Er det fordi, at... Kan vi få noget på det her? Vi kan få Unbreaking på den her, Unbreaking 2 og Unbreaking 3. Det var da satans venlig lidt. Hvorfor kan vi så ikke få Unbreaking på den her? Er det fordi, at... overvendigt lidt. Jeg er ikke helt sikker på, om... Er det noget med... Men, jeg skal lige prøve at se her. Nu ved jeg ikke lige, om det her det går helt galt. Jeg ved ikke, det er noget med, hvis vi nu blokerer nogen af dem af. Er det ikke sådan? Er det ikke sådan, jeg skal forstå det? Giver du så noget andet nu? Nu giver du Fortune, Efficiency og Fortune. Den giver stadig kun Fortune. Jeg kan ikke helt forstå, hvordan det er, at vi gør det her enchant her. Ja, jeg skal nok betale en iron, når det er, vi kommer så langt. Hvis jeg overhovedet kan få enchantet noget som helst. Jeg vil rigtig gerne have enchantet den her. Det er jo mega dumt, hvis vi... Efficiency Lavis. Fortune 2. Okay, det får vi ikke så meget ud af. Jeg vil have unbreaking på den. Men hvad, så venter vi bare med det, fordi jeg vil faktisk have lavet... Eller vi kan godt bruge den alligevel. Jeg vil egentlig gerne have lavet en portal. Portal til Nether, sådan så vi også selv kunne komme til Nether. Det var da mærkeligt, venligt. Jeg prøver lige at rode med det her, og så vender jeg tilbage til jer lige om et øjeblik. Så er vi tilbage igen. Prøv at se her, jeg skulle sådan set bare smide 2 stykker sand ind her. Så kunne jeg få det på den her måde. Så vi kan altså få unbreaking 2 på den. Det vil vi gerne have. Nu er den Unbreaking 2,
Og hvad kan vi så, hvis vi nu fjerner en sand, hvad så? Hvad kan vi så få på den? Kan vi få noget andet på her? Så kan vi ikke få mere på. Er det fordi... Så lige prøv at se en gang, om det er fordi... Nå, det er selvfølgelig, fordi vi gik ned af. Så lige prøv at se her. Stadigvæk ikke få noget. Hvis jeg nu blokerer tre stykker, kan vi så få noget på den? Det kan vi ikke. Men ved I hvad? Unbreaking 2, det er sådan set fint nok til mig. Whoopsie. Og jeg tænker lidt, at det bare er det, vi gør. Fordi så kan vi komme til nether. Unbreaking. Det er helt fint med mig. Ved I hvad? Vi skal ned og finde noget obsidian. Der ved jeg godt, hvor vi har henne. Whoopsie. Vi glemte at betale slice. Det er vigtigt. Det skal vi huske. Hvad var det, det kostede? Hvad står der? Enchant her. Enchantment. One iron. Okay, så hvis vi giver en iron. Sådan her. Tak, slice. Tak for lån. Det er mega, mega nice. Så slipper vi altså for at lave vores eget lige nu. Fordi så mange diamanter har jeg heller ikke. Vi skal nok komme ned og grave efter diamanter. Fordi jeg har jo sådan set... vi har TNT nok til at komme ned og grave efter diamanter i den grad. Vi har rigtig meget TNT. Jeg skal nok også få mere op fra vores mobspawner. Fordi den ser awesome ud, men vi kan se den her langt fra. Prøv at se. Det ser super fedt ud. Men prøv at se her, når vi løber tilbage. Nu ved jeg godt, at det er mega forvirrende at se på, når jeg hopper rundt her. Men det bliver jeg lige nødt til. Fordi jeg vil rigtig gerne lige vise jer, at jeg rent faktisk har fået plantet fakler over det hele. Jeg ved, Slice han har også plantet fakler hele vejen over til min base. Men jeg har altså også plantet over det hele. Og man kan rigtig, rigtig godt se det, når man kommer op til... når man kravler op i mobspawneren derovre. Så kan man bedre se, hvor der er fakler henne. Og specielt om aftenen, fordi der er simpelthen... Der er fakler overalt. Jeg kan rende rundt uden for basen. Over det hele, om natten, og der sker ingenting. Der er ikke noget som helst, der spawner inden for en rigtig, rigtig stor radius af basen. Og det er super nice, prøv at se her. Fakler overalt. Jeg synes, det er så fedt. Jeg skal lige vise jer en anden ting. Det er jo sådan, at vi har den der mod på, så vi kan få de der hoveder fra dyrene. Prøv at se her, jeg har fået et kohoved. Det ser fedt ud, mand. Så sidder den der med et kohoved på. Men ved I hvad, jeg skal lige derhen, hvor vi kan finde obsidian. Jeg tror, det var her. Jeg tror, det er hernede, at vi kan få det. Lad os komme hele vejen ned her. Jeg mener, det er hernede. Vi skal ikke ret langt ned, før vi kan finde obsidian her. Eller jo, det skal vi sådan set, men jeg mener, jeg har en rigtig stor sø af obsidian hernede. Et eller andet sted. Det er hernede ved den her spawner her. Yes, sir. Så skal vi... Jeg kan ikke huske, hvad vej vi skal, Serrano. Hvad vej skal vi? Jeg har glemt at putte lys hernede. Hvorfor har jeg det? Vi skal lige have fakler i overfanget. Der kunne der godt lige være en fakkel, ikke? Kunne der sagtens. Er der ikke obsidian hernede? Jeg mener, det er hernede, vi har. Det var ikke her, men vi kan lige få plantet nogle fakler her i hvert fald, fordi der er jo mega meget lyst eller mørkt hernede. Og det skal der ikke være. Jo, hernede, der er lava i hvert fald. Super nice. Vi ser en fakkel der også. Så burde der være obsidian. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvor det er henne. Der er masser af iron her også. Hvorfor har vi ikke minet iron hernede, Serrano? Det skal vi sgu da. Se hernede, der kan vi få obsidian. Vi skal bare lige have smidt en span water ud over det hele her. Upti. Og vi skal have den til at flyde. Hvis nu gør... Hvordan er det nu? Vi gør sådan her. Okay, det var ret nok. Så lader vi bare lige den slukke lavaen. Sådan her. For en masse obsidian. Det er simpelthen cool, mand. Det bliver ikke bedre. Lad os lige få sat en fakkel der også. Kan vi lige smide noget mere ud over derovre. Og væk med den. Sådan der, mand. Så er der obsidian overalt. Jeg ved, om vi så kan mine det her i fred og ro. Det var ikke med den her. Jeg ved, om vi kan mine det her i fred og ro, eller om der rent faktisk er lava nedunder. Jeg ved, at Slice han gør det et eller andet med, at han smider noget vand ud. Men jeg har ikke helt luret den der teknik. Slice gør det sådan, så han smider vand ud, og så så hvis der er lava nedunder her. Det var der ikke. Det var der ikke! Vi tager den her. Jeg kan ikke huske, hvor mange stykker vi skal bruge. Men ved I hvad, jeg vil i hvert fald mine en hel del obsidian her. Og så vil jeg vende tilbage til jer. Man skal ikke stoppe, mens man er i gang. Og så vil jeg vende tilbage til jer lige så snart, at vi har en hel masse obsidian, sådan, så vi kan få bygget en portal. Jeg ved ikke, hvor den skal være endnu. Men jeg tænker, det går stærkt, når vi har sådan en her. Det går super hurtigt. Jeg er ikke lige vant til, at vi har sådan et hurtigt stykke værktøj her. Men jeg tænker lidt, at den skal være over bag mobspawneren et eller andet sted. Sådan, så vi har en chance for, at vi ikke spawner i de andres portaler. Det kunne være lidt fedt. Jeg ved godt, at Møjsen havde skrevet en kommentar under en af mine videoer om, at vi kunne skrive koordinaterne ned, og så lave en ekstra portal i nether, sådan så vi kunne komme op et andet sted. Det kunne også være cool. Det kunne også være en mulighed, at vi gør det. Men nu vil jeg lige mine det her. Obsidian her. Jeg skal bare lige holde den her. Ja, der skal bruges meget, tror jeg. Så det vil jeg mine i fred og ro, så vil jeg vende tilbage til igen lige om et øjeblik. Så er vi henne ved basen igen. Og jeg tænker lidt, at vi skal prøve at bygge portalen heroppe et andet sted. Wow, de er blevet store, de der træer der. Jeg havde plantet nogle, jeg havde ved at fælde en masse træ, fordi jeg skulle bruge en masse til trapdoors op på vores mobfarm. Prøv lige at se, hvor store de her de er her, mand. Jeg elsker de her store træer. Jeg synes, de er så fede, og jeg fælder dem sjældent. Jeg ved godt, der er rigtig meget træ i dem her, men jeg fælder dem sjældent, for jeg synes, de er så super cool, når de er så store. Der står et par stykker mere hernede. Men jeg tænker lidt, at vi skal bygge portalen
heroppe et eller andet sted. Nu er det bare synd, at jeg næsten bliver nødt til at fælde de her træer her. Ellers så skal vi bygge portalen hernede. Vi kunne sådan set godt bygge vores portal her. Kan vi ikke det? Kan vi ikke bygge den lige her måske, tænker jeg. Jeg ved ikke, om det er en god eller en dårlig idé, men nu prøver vi. Ved hvad, jeg skal lige have sat noget, hvis vi lige bruger sand til det nederste her, sådan her, der. Og så laver vi laver bare en lille portal. Den behøver sgu ikke at være så stor. Det er bare mig, der skal igennem. Jeg er ikke så stor. Sådan her, 1, 2, 3, og kan vi, okay, det gik lige galt her, det var ikke sådan her. Sådan her, så gør vi det bare sådan her på den anden måde. Sådan her, 1, 2, og 1. Gå væk, 3. 2, 3. Det her, det burde blive til en portal, der virker. Så skal vi lige fjerne det her sand her, for det ser fjollet ud. Det står her. Væk med det, væk med det, og væk med det. Så skal vi nok pynte der og gøre det rigtig, rigtig fint på et eller andet tidspunkt. Så skal vi, havde jeg ikke en, der var brugt? Det havde jeg ikke. Super. Så kan vi lige tage lige med den her. Whoop. Så er der portal. Så Ranus helt egen portal. Så skal vi tage en tur i nether, bare lige for at se, hvor vi ender henne. Det tror jeg lige, vi gør. Sådan her. Nu vil vi se, hvor vi ender henne. Det kan være, at vi ender et eller andet, wow, skidt sted. Ja, prøv at se her, vi ender over i Slicers portal. Jeg tænkte nok. Hvis vi nu tager den her tilbage igen, vi er for tæt på hinanden. Vi er alt for tæt på hinanden. Hvor ender vi så henne? Yep. Over ved Slice. Okay, det skal vi helt klart lige have lavet om på, fordi det er overhovedet ikke meningen, vi skal gøre det sådan. Jesus, sorry. Okay, vi skal lige have, jeg låner lige en båd, Slice. Jeg håber, det er okay. Vi skal nok prøve at plante den igen, for ellers tager det altså alt for lang tid lige at komme tilbage. Jeg tror, vi sætter den her vej her. Det skal vi helt klart have ændret på, for det er jo ikke meningen, at vi skal ende i hinandens portaler. Ikke på den her måde. Vi skulle rigtig, rigtig gerne bare kunne løbe hen til hinandens portaler. Men prøv at se her igen, hvor mange fakler der er over det hele. Jeg er vild med det. Jeg er super vild med det. Lad os lige gå med over, så kan vi plante båden herover igen. Jeg elsker det her. Jeg synes faktisk, det er helt vildt hyggeligt at spille vanilla-ish Minecraft igen. Fordi det er alt for lang tid siden. Lad os se, om vi kan komme herover. Hvorfor lukker de ikke den her efter sig? Sådan her. Jeg tror, det er møjsen, der har været over i den der skeletfarm der. Okay, det var lidt trist, for nu skal vi til at pille portalen ned igen. Det er altså ikke meningen. Det er sgu... vi bliver nok nødt til at gå længere væk. Endnu længere væk med portalen. Men det må vi bare gøre, tror jeg. Jeg tror ikke, at der er andet for, end at vi må gå længere væk med portalen. Det må vi gøre. Jeg piller den her ned, og så vender jeg tilbage til igen. Lad os prøve en gang at se, om vi efterhånden er langt nok væk. Det håber jeg lidt, vi er, fordi jeg vil egentlig helst ikke have den længere væk end hertil. Så hvis vi nu lige tager igen og sætter sandet ned. Prøv at se her, nu er det blevet nat i øvrigt. Og prøv at se her, vi kan bare rende rundt over det hele. Der er ikke noget, der spawner herinde lige nu. Ikke lige nu, siger jeg. Og lige om lidt, så bliver vi garanteret sprunget i luften af en eller anden creeper eller noget. Hvis vi gør sådan her, så burde vi kunne lave det her på en ordentlig måde. 1, 2, 3. Og en sand heroppe. Sådan her. Jeg ved godt, at det ikke... måske ikke er den rigtige måde at bygge portaler på det her, men det er sådan, jeg bygger den, og det bliver sikkert smadret godt. Nej, så skal vi jo have det egentlig op, jo. Prøv at se, det går altid galt, når jeg laver et eller andet. Sådan her. Er det ikke en portal? Det er en portal. Lad os prøve at se, om det her det virker. Lad os prøve at komme ind og se, vi ender garanteret over i Slices igen. Det skulle ikke undre mig, at vi ikke er langt nok væk. Det gør vi! Satan! Hvor langt skal vi væk? Kan vi vide, hvor langt vi skal væk fra... Okay, det skal godt have mærket. Oh nej, der er en ghast. Lad os komme væk. Tak skal du have. Tak skal du have. Og vi ender herover igen. Jeg ved, om vi så, hvis vi nu tager portalen tilbage her. Jeg beklager lige, hvis det larmer helt vildt. Lad os lige tage portalen tilbage igen. Det kan være, at vi så ender over i vores egen. Overhovedet. På ingen måde. Jesus, mand. Okay. Jeg ved ikke, hvor langt væk vi skal, for at den her portal kommer til at virke. Jeg skal simpelthen have det til at virke. Nu er vi herovre igen. Hej høne. Okay, lad os komme tilbage til basen og prøve at flytte vores portal en gang mere. Jeg har ingen idé om, hvor langt væk... Jeg skal lige prøve at finde ud af, hvor langt væk vi skal være helt nøjagtigt, før det kan lade sig gøre, at vi ikke ender i hinandens portaler. Fordi det bliver lidt noget rod i sidste ende, synes jeg i hvert fald. Det var ikke det, der var meningen. Så kan vi lige så godt bare gå herover og bruge Slices portal hver gang. Så er det ved at blive morgen, og jeg er endnu længere væk fra basen og endnu længere væk fra Slice. Og ved I hvad? Den står en lille smule skidt, vores portal her. Men jeg prøver her. Jeg håber ikke, vi lander over ved Slice. Hvis jeg gør det, så er jeg ikke helt sikker på, hvordan pokker det er, at vi får lavet en portal, der virker. Fordi det er jo altså ikke meningen, at vi skal ende over i hans portal. Det gør vi garanteret, mand.
Lad os se her. Nej! Hvad sker der, mand? Åh! Nej. Der er en gast. Okay. Jeg vil lige få den der ned en gang, hvis vi kan det. Hvor blev den af? Blev du af, buddy? Hvor er du henne? Hvor er du henne, gast? Jeg hader at være hernede. Jeg hader at være i neder. Okay, jeg kan ikke finde den endnu. Lad os komme tilbage igen, fordi... Åh, hvor er det irriterende, mand. Hvorfor kan vi ikke lande i vores egen portal? Der må være et eller andet helt galt. Vi er mega langt væk fra... Vi er faktisk rigtig langt væk fra Slicers. Vi kan ikke engang se derovre. Vi kan ikke engang se over til min egen base herfra. Så der er et eller andet helt galt. Jeg ved ikke, hvad det er, vi har gjort galt. Så det er også fuldstændig lige meget. En anden ting, jeg faktisk havde tænkt på, vi skulle i dag... Men det var egentlig en nether. Vi skulle nemlig have været nede og udforske... Så simpelthen vi kunne have fundet et nether fortress. Det ville jeg rigtig, rigtig gerne have gjort i dag. Men ved I hvad? Det kan jeg ikke. Eller det kan jeg godt. Jeg kunne have brugt Slicers portal, men det er ikke det, vi skal. Så jeg tænker lidt, at jeg faktisk vil runde den her episode af. Jeg ved godt, den er blevet lidt kort. Det er altså ikke rigtig noget at gøre ved. I næste episode, der skal jeg nok prøve at få løst mine portalproblemer, fordi det skal vi bare. Vi skal have løst. Vi skal have vores egen portal. Så det her, det var alt, hvad jeg ville vise for den her gang fra Rynkebo-serveren. Jeg håber, I synes, det var hyggeligt at kigge med, og så håber jeg, I gider hos at kigge med næste gang, når man er tilbage med meget mere awesome stof her fra Rynkebo. Også selvom det gik galt den her gang her. Jeg ved ikke, hvad det er, men det prøver jeg at få løst i hvert fald. Tak for nu, og på gensyn i næste video. Vi ses. Hej hej. Hvad er det her? Oh, der har jeg været. Okay. Pøs, poser.